Ida vil gerne lave et rainbow tag, så ja, vi vil bare gå i gang. Okay, vi har, den første ting, vi har valgt, den første farve, vi har valgt, er sort, og der har vi begge to en ting. Og så jeg starter. Ja, så. Ja. Og det er den her flash effekt, fuld læs et eller andet, halløj. Jeg kan ikke udtale det. Og det er et neutralt look. Står der bare, og den er i farven. Og den er i farven black. Ja, den er sort. Og den elsker jeg virkelig, at den købte den Max, men jeg ved bare ikke, hvad den kostede. Jeg har fået den. Den kostede 150 år. Og den har en virkelig god børste. Og den spreder virkelig øjenvipperne, og sådan en vandfest. Jeg ved det ikke din far? Og lige det var det. Hvor er det mig? Sæt mig eller hvad? Og den er rigtig god. Jeg hvor købte den her. Hvad er det? Nå. Så har jeg... Ja. Okay, kan du gøre det? Okay, så har hun, Victoria, Ja. så har hun sådan en her fra et eller andet mærkeligt mærke, der står Rainy eller sådan noget. Range Colors. Og det er mascara, der er volumen og den er også i farven. Den er farven 1. Den ser jo mega god. Det er den. Og den har sådan, den fylder lidt med øjenvipperne. Så den har sådan en sjov børst. Den er sådan rund i det, altså ja. ikke rundt selvfølgelig, men den buer. Skal du bare skåle holde munden? Ja, det tror jeg også. Den buer bare. Og den er bare vildt god. Køb til Matas. Det er det, hun spurgte om lige før. Haha. Ja, det er fordi jeg glemmer meget hurtigt. Hun skal være med til at købe den, det ved jeg. Du har i hvert fald. Og den er rigtig god. Rigtig god. Den fylder virkelig meget øjenvipperne med mascara. Og det er ikke sådan, der kommer klumper. Du har i hvert fald været med til at købe den. fungerer virkelig. Du har været med til at købe den der i hvert fald, har du? Jo, du har det. Det bliver man til at købe den. Jo, og så købte den ikke. Så er det... Det der er det ikke. Nej. Det er pink. Nej, jo, det er rød. Red. Okay, for at vise den. Jeg vil vise den på den dårlige. Nej, du viste den der. Har det med til mig? Ja! Okay. Så har jeg den her... Pinke? Ja, pinke, nej, der kan man ikke lide den, men den er faktisk rigtig meget pink. Ja, den er faktisk rimelig pink. Nu kan det, der kommer lys, og vi sidder foran den vinduet. Jo. Så har jeg også den her, men den er meget mere, det er lyserød, og så, hvis man kan se det. Og den er i farven, den her er i farven, farven 60. Det er sådan en rigtig pink en. Ja. Den er bare neon pink. Jeg ved ikke, om man kan se det her i så. Bare kan jeg Ja, det kan godt være. Og det er en Rosas 43. Må jeg se. Og den her, du så... Det er Roses, altså Rosas 43, og den er farven 43. Okay. Og så er det den der. Ja. Kan man godt nok ikke lige se, men den er faktisk... De er i hvert fald rigtig gode, og jeg har købt den der. Her. Det var en, jeg købte det var på et ikke et loppemarked, men et udsalg. Ja, et udsalg. Ude et eller andet sted, jeg kan ikke lige huske, men det kostede i hvert fald 25 kroner for den. Det var billigt faktisk. Og så den her har jeg købt i Føtex for 30 sådan noget. 35 kroner. Godt gæt. Jeg vidste ikke engang. Og så har vi neongul. Ja, ja. Der har vi. Eller bare gul. Men der har vi bare ikke, der har vi kunne finde noget andet end en neongul. Jeg har kun pus og gul. Ja, så har vi den her neongule. Det er fordi vi sidder foran et vindue, så kommer der bare mega meget lys ind. Ja, okay. Der er rundt den der nu. Nej, det er det ikke. Den er den her. Det var slemt det der. Ja, den ser meget grøn ud inde i skærmen, men den er rigtig meget god. Den er. Hold da, jeg hælder snart ud af den, for den er så fuld. Og den har du købt i Føtex, så har vi? Jo, den har jeg købt i Føtex sammen med den lyserøde her. Og den kostede faktisk ikke 35, den kostede 15 kroner. Den her, den gule.
Nej, den her koster 20 kroner, og den koster 15 kroner. Okay, vi skal lige der. Ja. Og så går vi til... Grøn. Nej, vi går til grå. Ja. Og der har vi... Nu skal jeg se, hvad der er.